Jeg er blevet spurgt i dag, om jeg kunne tænke mig at lave en reguleringsvideo, som en del faktisk efterhånden har spurgt mig. Der er noget med det der med stemmen og det at være i lokalet med mig. Det at kende rytmen, det at kende rummet, det at kende omgivelserne og det at vide, at det når man sidder i min stol, så er alt trygt og sikkert. Det har jeg tænkt lidt over, om jeg havde lyst til, og det vil jeg rigtig gerne. Og selvfølgelig er det jo ikke sådan, at du lige nu og her er i rummet sammen med mig, men alligevel så håber jeg, at vi kan lave et virtuelt rum sammen. Det er i hvert fald mit ønske, og så må vi jo se, om vi kan tilpasse det, hvis det er sådan, at og der er noget mere, der skal til. Men i hvert fald, så dagens request kom egentlig, fordi nogle gange så kan verden jo godt være super overvældende, og det er den jo for os alle sammen, mere eller mindre alt efter hvad det er for nogle omstændigheder vi er i, hvor det er vi er henne i vores liv. Og særligt er det, at hvis man er særlig sensitiv, og man så samtidig går igennem en periode i livet, hvor man er mere high-aroused, det betyder, at ens nervesystem sådan lettere kommer ud af balance, og man har svært ved at regulere sig tilbage på plads, så kan det være meget rart lige at få en støttende hånd. Man kan sige en virtuel kram her på afstand. Så husk, at selv når du let bliver overvældet, og det måske er meget svært for dig at finde dit fodfæste, jamen så er begyndelsen at mærke, når pausen, når roen, når trygheden alligevel indfinder sig. Og i starten er det meget naturligt, at der er det så bare et glimt, måske en tiendedel af et sekund. Og den tiendedel af et sekund fortæller dig alligevel, her var der alligevel lidt ro, lidt fred, lidt tryghed, lidt sikkerhed. Og så kan det godt være, at dit nervesystem det bouncer igen, og du kommer tilbage i utrygheden. At du igen bliver bange. At du igen bliver overvældet. At verden larmer for meget. Og sådan er det. Larmen den vil være mere intens, når vi er ude af balance, når vi er i beredskab, når vi overlever. Og det handler jo om, at både krop og hjerne forsøger at finde ud af, hvor er det, der er en fare. Og samtidig så er der jo mange af jer, der ved, at den her fare, den findes jo ikke andet end i de tankemønstre og i den kropslige reaktion, som tankemønstrene meget ofte bevirker. Og omvendt så kan vi også have en krop, som er fuldstændig i alarmberedskab, som fortæller hovedet, at der er fare på færde. Og på den måde hænger krop og hoved jo sammen. Så derfor er det også meget vigtigt at bruge alle de her forskellige virkemidler. For dem af jer, der ikke har siddet i min stol, og som ikke kender til dem, så kan I enten gå ind og lytte til min podcast på Open Spotify, hvor jeg beskriver i detaljen, hvad det egentlig er, der sker, når vi er stressbelastet. Her der er det egentlig mere det her med, husk, at selvom roen kun indfinder sig kortvarigt, så jo mere du laver et anker i den ro, du kan mærke i et splitsekund, jamen det er den vej, du skal. Ankeret er der. Ankeret skal nok blive ved med at være der. Og jo mere du har dit fokus på det, jo mere du slapper af, bekræfter dig selv i, jamen jeg kan godt regulere mig selv. Jamen jo mere vil roen være der. Ikke kun i et splitsekund, men måske et halvt sekund. Et helt sekund. 20 sekunder. Og lige pludselig egentlig meget længere tid. Hvis det er sådan, at verden i den grad larmer, du egentlig er overvældet hele tiden, så kan det godt være, at det ikke er nok at lytte til den her regulering. At det ikke er nok at lytte til meditations- og afslapningsvideoer, at det ikke er nok at have fokus på din søvn og få støtte og hjælp til den, så kan det godt være, at du skal overveje at række ud efter noget andet støtte, nogle menneskelige relationer, du føler dig tryg i, som måske lige kan støtte dig, kan bære dig, eller hvis det heller ikke er nok, at du taler med en professionel, ligesom mig. Jeg håber, at den her første introduktion til en regulerende video kan hjælpe dig en lille smule på vej, og så vil jeg gøre mit bedste for at lægge nogle flere op, når tid er. Tak for i dag.